Bacon tager mig til fange. Sofia, nu bliver jeg kastet i baconfængslet. Uha. Og længere fremme er baconklonfabrikken. Ej, det er baconfabrikken. Prøv at se, mand. Baconhår over det hele. Wow. Nej, Sofia, hvad sker der, mand? Det er svært, det her. Nej, for filan, mand. Hvor er den irriterende. Gør lige sådan der. Nej, man. Velkommen til Bacons hemmelige base. Oh my god. Nej. Hvad laver du, mand? Der er to skud i de der kanoner, jo. Nej. Han prøver at slå mig ihjel med laser, mand. Nej.